Frederik Vad var ude at stemme dørklokker 38 timer i døgnet op til folketingsvalget. Han er blevet valgt ind, og han er fortsat med at gå ud mandag eftermiddag og stemme dørklokker. Vi var sammen, da det var. Du knoklede 76 timer i døgnet, og du var omgivet af 100 hjælpere, og det gav resultat. Ja, jeg endte jo med at få 5.282 stemmer, og det synes jeg er vildt. Jeg havde troet, at jeg skulle have det sidste mandat, men jeg endte jo faktisk med at få mandat nummer 6 på Sjælland, og det har jeg stadig ikke helt fattet, tror jeg. Så kan man ikke sige, at dit team har gjort det rigtig godt, og du har været flittig og stillet op alle steder, hvor de har flået i dig? Jo, det kan godt være, det er det, der er grunden. Jeg håber, det er det hårde arbejde, der har betalt sig, og at folk synes, det vi har sagt og skrevet om i valgkampen, det har været godt. Men nu skal jeg altså også levere på det. Altså, nu skal vi jo ikke bare have snak. Altså, der skal også handling til, ikke? Ja. Hvordan er det som nyt medlem at komme ind og få drømmejobbet? Det er meget specielt. Altså, det er både enormt fantastisk, men det er også meget angstprovokerende. Man er meget i tvivl, om man kan finde ud af det. Det skal jeg ligesom hele tiden prøve at overbevise mig selv om, at det kan jeg godt, hvis jeg gør mig umage. Ja. Men når man hører om de gode, gamle, garvede politikere herinde, og så ja, små knøs, de er flinke og hjælper jer, ja, uanset partifarve. Ja, lige præcis. Det er ret fedt egentlig. Og vi bliver taget voldsomt godt imod. Altså de mennesker, der arbejder her på Christiansborg, det er simpelthen nogle af de sødeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Og de vil gøre alt for en. Og det er virkelig guld værd. Dem skal man sætte pris på. Frederik, hvordan kan det være, at du får et job som næstformand, når det er, man tænker på, at det er en gruppe, hvor der er mange, der gerne vil være formand og næstformand? Men det tror jeg, fordi at jeg har arbejdet meget med børneundervisningsområdet, specielt skoleområdet, og jeg tror meget, at Socialdemokratiet gerne vil teste, om jeg kan leve op til det, jeg har bevist før, jeg har arbejdet med. Så for mig at se, at det er en test på, om jeg kan finde ud af at være folketingsmedlem, og det vil jeg vil prøve at leve op til den test. Ja. Og så sad du i folketingssalen og fik røde ører, fordi de skamroste dig, da du havde din... Hvad hedder det første tale, din dumstale? Ja, hvem skamrosen, hvad synes du? Det var der mange kollegaer, ja. De gamle, der gjorde. Det er rigtigt, de to ord, så sagde de, det var en flot tale, men jeg har også, altså jeg havde brugt meget tid på den tale, det var en vigtig tale for mig. Det var faktisk ikke en særlig rar tale at holde, fordi at Socialdemokratiet har været nødt til, som et led i de kompromiser, vi har lavet, at afskaffe en aftale, som jeg synes var god, og så skulle jeg stå op på talerstolen og fortælle, hvorfor den skulle afskaffes. Men så prøvede jeg at holde en socialdemokratisk tale, hvor jeg faktisk talte om, hvor god en aftale det var, og hvor ked af det jeg var over, at vi skulle afskaffe den. Så jeg prøvede at være ret ærlig deroppe, og det virkede som om, det faldt i god jord. Hvorfor brænder du lige præcis for det emne? Jamen det gør jeg, fordi jeg synes, at forudsætningen for, at vi kan have et godt samfund, det er, at alle børn og unge får en god start på deres liv. Så når de bliver voksne, så har de en god ballast. Og hvis vi bare fik alle til at lære at læse og skrive, for eksempel, fanget alle ordblinde i tide, så ville vi have et meget bedre samfund. Vi ville være fri for så mange sociale problemer. Så derfor så synes jeg, det er helt afgørende. Men man gør jo meget i dag for ordblinde og talblinde. Ja, men man gør ikke nok. Altså, der er så mange ting, vi burde gøre noget ved. Det burde være billigere at komme på en ordblinde efter skole. Det burde være nemmere at opdage voksne ordblinde. Ordblinde, der er 40, 50, 60 år, som måske aldrig har fået en uddannelse, fordi de aldrig har fået hjælpen til at kunne læse og skrive. Vi er nødt til at have nogle flere lærere, der kan finde ud af at hjælpe ord- og talblinde, så der er meget at gøre endnu. Men er det ikke sådan, at alle gerne vil have, at lærerne gør et eller andet, ud over det, de skal? Jo. Det er rigtigt. Altså, vi har lidt en tendens til herinde på Christiansborg at proppe ting ned i halsen på lærerne, de skal gøre. Men for mig handler det om at klæde... Altså, jeg vil ikke tvinge lærerne til at gøre noget, de ikke gør i forvejen. Jeg vil sådan set bare have, at lærerne skal være bedre til at løfte den opgave, som de altid har skulle løfte, nemlig at lære folk at læse og skrive. Og det kræver, at vi for eksempel får en bedre læreruddannelse. Og de klager jo over, at de unge mennesker kommer ind på universiteterne, der kan de ikke rigtig noget som helst. De kan ikke... der er rigtig mange... Altså det faglige niveau styrtdykker, og det er et kæmpe problem. Altså jeg synes jo, vi skulle lukke færre ind på universitetet, fordi det faglige niveau er i frit fald. Men der bliver optaget 1.500 jurastuderende om året, og det er der ikke behov for? Nej, lige præcis, det er der ikke. Der er jo flere
Som jeg forstår det, er der næsten efterhånden flere, der læser jura, end der er i lærer som tømrer. Og det er en udfordring. Så meget kompliceret lovgivning er der altså ikke at fortolke. Du brænder meget for de unge mennesker, siger du, og du har været involveret i noget, der hedder TAMU. Ja. Det er rigtigt, det er mit hjertebarn. Jeg har arbejdet, før jeg kom i Folketinget, arbejdet på noget, der hedder Træningsskolen TAMU, som er 6 skoler i Danmark, hvor man træner udsatte voksne til at få et rigtigt arbejde. Og det er voksne, der kan have været kommet direkte fra spjældet, folk, der er blevet tvangsfjernet, da de var børn, folk, der har haft en forfærdelig dårlig skolegang, har været involveret i kriminalitet. De er 25-26 år gamle, og så træner vi dem op på landbrugsværksteder, træværksteder, køkkenværksteder til at kunne få ufaglært arbejde. Og selvom der er mange, der prøver at bilde os ind, at der ikke er noget ufaglært arbejde derude at få, så er der brug for 10.000vis af ufaglærte i de kommende år. Så vi har brug for masser i landbruget, og i omsorgsfagene, og i køkkenchancerne, og i turismebranchen og alt sådan noget. Så jeg håber nu, at TAMU på den finanslov, der kommer nu, kan få nogle flere penge, så de kan lave 2 nye skoler. En i Holbæk og en i Sønderjylland. Og den i Holbæk, den er de allerede ved at forhandle om, hvor skal ligge. Så det er arbejde, der er sat i gang. Og det er jeg meget stolt af. Det har jeg været med til at lave. Det synes jeg er fedt. Er det hemmelighed, hvor den skal ligge i Holbæk? Nej, altså, der er et kig på Jyderup Højskole, som jo gik konkurs. Det slot, som Jyderup Højskole lå på, hedder Sølyst. Og der er en forhandling med fonden bag om at købe det slot. Og det må være billigt til salg, fordi det er et kæmpe hus, man ikke kan bruge til ret mange pizzerier. Ja, lige præcis. Plus, at der er vist et vedligeholdelsesefterslæb, som jeg forstår det. Så man skal nok også indregne, at der skal bruges nogle millioner på at få slottet i god stand igen. Det er et lidt ramponeret slot. Men vi synes jo, det er vigtigt, nu siger jeg vi, fordi jeg er stadig tilknyttet TAMU. Vi har et kloster oppe i Nordjylland, der hedder Vitskyld Kloster, hvor vi har 60 unge, som driver det kloster som et danhostel. Laver mad, dyrker grøntsager, gør rent på værelser og sådan noget. Og vi kan se, hvordan de her unge, som har været tabere hele deres liv, systemet har hadet dem, de lever op, når de kommer ind i smukke omgivelser, hvor de kan få lov til at passe på noget, der er smukt. Og det er også det, der er tanken med slottet i Jyderup, at tage nogle af de mest marginaliserede grupper og proppe dem ind. Altså du ved, det er ligesom Jeppe i baronens seng, i Jeppe på bjerget. Det får dem til at blive store og stærke, og får dem til at føle stolthed over, at de kan passe på noget, der er så smukt. Og det er det, vi håber, vi kan gøre på slottet i Jyderup. Det er jo ikke bare det, der er årsagen til, at de bliver rettet op. Det er også fordi, de pædagoger, de mennesker, de ledere, der er der, ja, elsker de unge mennesker, det kan de godt mærke. Ja, lige præcis. Og vi har noget, der på TAMU har vi en helt særlig pædagogik, der hedder konsekvenspædagogik, som er en helt særlig pædagogik. Altså, vi møder unge med klare forventninger, klare krav og klare konsekvenser. Vi spørger ikke ind til, hvad deres baggrund er, og vi sover så ikke rundt i alt muligt med at have ondt af dem. Vi har nogle klare forventninger og nogle klare konsekvenser, hvis ikke man lever op til dem. Og det virker. Vi kan se, at det virker på de her unge. De vokser af det. De har brug for rammer. Og det er ikke noget med, at der er nogen, der kan betale for det. Nogle kommuner, der skal betale. Det er staten eller TAMU, der skaffer pengene. Ja, det her er statsligt finansieret. I modsætning til FGU, som jo delvist er kommunalt finansieret, så er det 100% statsligt finansieret, det her. Frederik, du er med i en masse udvalg, og det vil sige, at du skal sætte dig ind i en masse ting. Og noget af det at du, må du skøjte meget hen over, fordi, hvis ikke det interesserer dig. Mm. Jamen ved du hvad, jeg sidder i 10 udvalg, og det første, jeg har brugt, de første måneder har jeg fundet ud af, hvilke 8 udvalg skal jeg ikke passe. Fordi man kan kun passe 2 udvalg rigtigt. Så jeg har besluttet mig for at passe børne- og undervisningsudvalget selvfølgelig, og så uddannelses- og forskningsudvalget, som er også et ret vigtigt udvalg for mig. Ja. Det, der er vigtigt for mig, det er erhvervsudvalget, og det er noget, du simpelthen er fuldstændig ligeglad med. Nej, jeg er ikke fuldstændig ligeglad med det. Jeg holder lidt øje med, hvad der foregår. Hvis der så kommer nogle sager, der er relevante
for min kreds, eller for Sjælland, eller noget, som jeg personligt synes er vigtigt, så tager jeg det op, men jeg har simpelthen ikke tid til. Altså, du skal regne med, hver eneste uge er der møder i de her udvalg. Så er der samråd, så er der høringer, så er der ekspertmøder, så er der sager i Folketinget. Man har simpelthen ikke tid til at nå det hele. Hvad så, hvis der kommer nogle kvinder fra Holbæk og spørger til dig, fordi de ved, du er med i ligestillingsudvalget? Jamen, så vil jeg snakke med dem, og så vil jeg se, om jeg kan gøre noget for dem. Men det er ikke, altså... ja, man er nødt til at have nogle prioriteter, fordi hvis ikke man vælger nogle ting ud, så går det galt. Altså, så kan man ikke gøre det ordentligt, det her. Kulturudvalget, det brænder vi også for. Ja. Hvordan har du det med det? Jamen, det har jeg det godt med. Altså, jeg brænder også selv for kulturområdet, og synes, det er enormt vigtigt. Og igen, hvis der kommer nogle sager, som er relevante for mit område, for Vestsjælland, så vil jeg meget, meget gerne tage de sager op. Så hold mig i ørerne, Skjold, hvis der er et eller andet. Du kan se, at der er et museum, der er i knæ, eller et eller andet, vi skal kigge på, ikke? Der skal laves en ny medielov, og der ved vi jo ikke, hvordan det er med de 38 ikke-kommercielle tv-stationer. Hvordan de bliver håndteret? Jamen, det må vi jo kigge på så. Altså, jeg ved, at det er noget, der optager mit parti meget. At vi er nødt til at have lokal og regional presse og medieindhold, som er til stede ude lokalt. Det er et stort fokus for Socialdemokratiet. Vi er også interesseret i at redde de små ugeaviser og sådan noget. Der er mange ting, hvor det er, man tænker, de går ind og stemmer for et eller andet, hvor de er fuldstændig uenige. Men sådan er partidemokratiet jo. Hvis jeg skal betros opgaver af min folketingsgruppe på en ordentlig måde, så er de jo nødt til at kunne stole på, at jeg kan leve op til den tillid, gruppen giver mig. Og det vil sige, at man kan skændes, så det brager ind i gruppeværelser, som ligger lige over på den anden side. Men når vi går ned i folketingssalen, så stemmer vi samlet. Fordi ellers så ender vi jo bare med at blive små soloryttere alle sammen. Og så bliver det ren stjerne for en aften, og hvem kan få noget medietid og sige noget populært. Men så er partiet jo dødt. Så man er nødt til at skændes, så det brager internt, og så er man nødt til at være enige udadtil. Sådan er det altså. Er der noget, du har været, hvor du har råbt og skrejet inde i gruppeværelset? Mange gange. Jeg har råbt og skrejet rigtig mange gange, siden vi fik den her nye regering. Det kan jeg love dig for. Rigtig mange gange. Jeg er ikke bange for at sige min mening. Og jeg har besluttet mig for, at jeg gider ikke være en fitterøv. En fitterøv, jeg kommer fra Vestsjælland, det er jo noget af det værste, man kan være. Altså, også i skolen, hvis man fittede for læreren, eller hvis man fittede for de kloge elever, eller sådan noget. Så jeg gider ikke være den, der hele tiden rejser mig op og siger, hvor er det fantastisk, alt det, der foregår. Så jeg prøver at være rimelig kritisk over for tingene. Men Frederik, er det ikke sådan, at de gode, gamle, erfarne, de respekterer, at I har en mening, og at I kæmper for den? Jo. Jeg oplever også, der er respekt om det, jeg siger. I virkeligheden er de fleste mennesker har jo ikke respekt for fedterøve i virkeligheden, når det kommer til stykket. Inden du kom på Folketinget, der havde du 38 timers arbejdsuge i døgnet. Hvor meget arbejder man som folketingsmedlem herinde, og hvor meget arbejder man hjemme? Jamen, det mandag er jeg fast i min kreds. Der har jeg møder med borgergrupper, med virksomheder, med uddannelsesinstitutioner. Så banker jeg jo døre. Jeg elsker jo at gå dør til dør, det er jeg jo fortsat med. Jeg banker døre hver mandag fra klokken, fra klokken sådan noget 16 cirka til 17.30, 18 stykker. Det giver mig noget, det giver mig rigtig meget at gøre det. Hvad siger du, mandag? Ja, de fleste mandage, det er jo ikke altid, jeg kan nå det, men de fleste mandage, der prøver jeg at banke døre. Fordi det giver mig noget at stå der på dørtrinnet hos folk. Altså jeg synes, det giver mig en følelse af, at... det giver mig en oplevelse af at få den der direkte respons fra folk. Og så er der jo lovgivningsarbejde og parlamentarisk arbejde herinde fra tirsdag til fredag. Og hvis ikke man selv siger stop, så kan man jo arbejde til langt ud på aftenen. Men det går jo ikke. Man skal også passe sin kæreste og sådan noget. Ja, man skal have et privatliv. Men det må da være spændende for dig at komme ud og se, hvad foregår der i samfundet et par timer om mandagen. Ja, det er fantastisk.
Og folk bliver også overrasket, når man kommer. De er slet ikke vant til, at at politikere... Ja, vores folketingsmedlem. De er slet ikke vant til, at folk de kigger forbi mellem valgene. Så jeg synes, det er virkelig godt. Jeg kan godt lide det. Hvad skal man gøre for at komme i kontakt med dig, hvis det er, man har et eller andet emne inden for de to ting, hvor du er specialist og interesserer dig meget? Jamen, så skal man skrive til mig på frederik.vad@ft.dk, som er min mail. Man kan også sende en sms til mit nummer. Det står inde på Folketingets hjemmeside. Så kan man komme i kontakt med mig på den måde. Og det er alle borgere i Vestsjælland velkomne til. Der er rigtig, rigtig mange virksomheder, der kæmper efter, at gas- og elregningerne er steget helt vildt voldsomt. Politikerne lover en masse til de fattige mennesker, og de lover også lidt med, at erhvervslivet kan søge om at få et tilskud på 100.000 kroner. De har bare ikke ressourcer til at gøre det. De har ikke ressourcer til at indberette alt det, man skal, når man får offentlige midler. Så det er virkelig svær tid, vi går i møde. Nu skal I møde en fra Kalundborg Kino, som virkelig er hårdt presset. Brian, sidst jeg var, der vrimlede det med burger og glade unge mennesker. Hvad var det for et arrangement? Det var jo et arrangement, vi holdte for Kalundborg Erhvervsråd. Det her lærlingenetværk, som erhvervsrådet har valgt at lægge hernede. Og afsluttende med Heino, der var forbi at underholde de unge mennesker. Og det er noget andet end bare, at man kommer og ser film, at biografen bliver brugt til sådan nogle arrangementer? Ja, vi ser det mere og mere. Vi har jo Kalundborg om nogen i mange år. I mange, mange år har vi jo lavet alt muligt, koncerter, stand-up, konferencer, afholdt møder, ting og sager for firmaer og selv stået for det og sådan noget også. Både med og uden let bespisning og så videre. Ikke? Simpelthen for, at den salene skal kunne bruges til andet end bare at vise film i. Det er man piske nødt til. Der var på et tidspunkt noget her i Danmark, der hed covid-19, hvor biograferne pev meget af to grunde. Publikum gik ikke ud, og I fik ingen nye film. Nej, det gjorde vi slet ikke. Ej, det var en tid, som vi i hvert fald ikke helst skulle tilbage til overhovedet. Det var vi meget, meget nervøse over, og vi lå jo også bare flød vand på det. I starten var vi slet ikke en del af kulturen, og så blev vi en del af kulturen, og så fik vi lidt støtte, og nu er de ved at finde ud af, hvor meget vi skal betale tilbage af det støtte, vi har fået af de forskellige steder, i hvert fald nogle afdelinger, man har fået støtte fra, og så videre. Så jeg tænker, at det er reviserne, der har det bedste ud af den her covid-tid. Så kan jeg lige fortælle dig, at der er revisorer, der har dårlig samvittighed, når de sender en regning på 18.000 kroner, fordi de har skulle skrive under på et stykke papir. Ja, jeg tænker, at dem skal vi holde helt ude af ligningen. Fordi at, ja, de gør jo deres arbejde, og man kunne også selv vælge at kaste sig ud i det. Vi tog jo her, og så blev hurtigt enige om, at det skulle ligge hos revisoren, fordi at det er også ham, der skulle efterfølgende bevise, at vi var berettiget eller ikke berettiget til den her mængde penge, når regnskabet skulle gøres op. Og hvis I sætter et flueben forkert, så bliver den afvist og slet ikke behandlet? Fuldstændig rigtigt, ja. Brian, for at det ikke skal være løgn, så stiger elen og varmen og alting stiger, og nu bliver I ramt hårdt igen. Ja, ja, det gør vi. Som vi sad og snakkede om her til det sidste personalemøde, det var, at vi var bange over coronaen selvfølgelig, men vi er faktisk endnu mere bange nu, fordi at det her... Under coronaen, så, som vi siger, der flød vi, fandt vi ud af, at vi kunne flyde. Det kostede alt, hvad vi havde for lidt ekstra, men vi kunne flyde. Og nu er det vi jo i den situation, vi jo ingenting kan gøre, fordi at når vi først har slukket alt, så der er sort herinde, så er vi jo stadigvæk afhængige af at skulle tænde op for vores udstyr. Der skal også være varme her, og så kører elmålerne altså galop derude, og det er jo endnu værre, fordi det har vi jo ingen jordisk chance for at gøre noget ved.
Så det er jo faktisk med endnu større alvor, at vi ser på det. Politikerne taler jo om, eller regeringen taler om, at de vil give erhvervslivet, små købmænd, mulighed for at kunne søge om 100.000 kroner. Vil det hjælpe, hvis I fik lov til det, og kunne det? Jamen, det er jo igen tilbage, hvad er betingelserne for at få lov til det? Skal vi jo, hvad der skal ske, for at man kan få lov til det? Skal det betales tilbage, eller hvad? Spørgsmålet der er jo også, er det nok? Hjælper 100.000, og hvornår får vi dem? Vi ved, at vores nye chef i det danske biografer, Michael Valentin, han går rundt omkring Christiansborg derinde, fordi nu er der gået valgkamp inden, så nu er der jo ikke til at få ørenlyd for nogen. Så derfor ved vi jo, at han har kastet sig ind i, hvor vi har lavet andre samtaler med aviser om at få ligesom at råbe op og sige, nu er det altså galt, og hvad gør vi? Så vi ved jo ikke, selvom vi får 100.000, om hvordan det skal afregnes, eller om det hjælper os, eller om det er nok. Som jeg jo lige også udtalte mig til Jyllandsposten, det var jo, at i august måned alene, der var jeg jo gået fra en elregning på 11.000 til 37.000. Der er jo også sommer og varme, og der er en masse ting, der gør det, så nu har vi simpelthen lukket alt ned, hvad vi kan. Så må vi jo se, hvad det hjælper. Og så må vi jo se, hvad året det er, når vi når hen til enden af året, hvordan det ser ud, om vi kan være eller om vi ikke kan være. Og så kan det godt lyde meget flot, at vi giver alle mulighed for at søge 100.000. De rækker et halvt år. Ja, måske. Det gør det jo. Altså, det er jo... Ja, jeg ved næsten ikke, hvad jeg næsten skal sige til det. Vi synes jo hellere, at det ville være rarest, hvis det var, at man tog hånd og hang omkring det her problem, og fik løst det her, så ikke at tingene skulle koste så meget. Hvordan skulle politikerne løse det? Jeg ved det ikke, men jeg synes jo, at der er noget galt, når regler er sat op af gas- og elpriser, hænger sammen med elpriser og omvendt, og det er ude for den almindelige mands viden, og der er ikke rigtig nogen, der rigtig kan forklare det, udover nu er der åbenbart nogle store firmaer, som der tjener penge på det. Måske. Så det må ligge inde på Christiansborg, og uden at de skal bruge tid på at ro efter hinanden, men tager løse det. Så jeg har ikke nogen løsning på det. I eksisterer stadigvæk i bedste velgående. Hvilke typer arrangementer laver I her? I har samarbejdet med kommuner og haft det i rigtig mange år. Børneinstitutioner, daginstitutionerne. Ja, det har vi stadigvæk. Og det er jo det, som vi synes, der er super fedt her. Det er jo, at vi har jo gennem helt ned fra de helt små tutter, fra SFO'erne og hele vejen op til de slutter gymnasiet på undervisningsplan. Alle mulige film og ting og sager. Det er jo en ting. Så har vi jo, hvor vi laver alle de her stand-up og ting og sager, koncerter. Der må vi jo også bare konstatere, at salget af billetter til koncerter og sådan noget, det er jo ikke stagneret, altså gået helt i stå, men det er meget tæt på. Fordi vi skal spare. Ja, bestemt. Det er derfor. Det kan vi jo godt forstå. Ja. Hvad er det for type arrangementer, I laver med de unge mennesker? Lige i dag, der har vi jo besøg af den her komikergruppe, som der jo hedder Specialklassen, som der jo laver alle mulige sjov gas og løjer, som der henvender sig til alle publikummer, i alle aldre, eller i mange aldre i hvert fald. Så det ikke kun er indsnævret sådan til kun de unge. Så har vi jo nogle koncerter til de lidt ældre skare publikummer. Det er sværere at trække de unge mennesker ud. Vi lægger alle sammen og prøver at finde ud af, hvordan kan vi skabe noget, som der giver interesse for de helt unge mennesker? Ja, jeg har en film i øjeblikket, der hedder Smuk, som der er meget relevant i forhold til de her puttefester. Og der kan man så sige, om det er relevans i Kalmborg i forhold til der. Men vi har jo set det i København, ude på Dyrehaven, at der har været noget der. Så det er interesseområdet, men det er jo sådan en enkeltstående film, som der lige rammer klokkerent ind i den aldersgruppe, der hedder gymnasiet. Alderen, tiden. Men ellers så er det virkelig svært at ligesom finde på noget, man kan tage og så sige, jamen det her, det er udelukkende barene til de unge mennesker. Der kæmper vi hver dag med at prøve at finde ud af, og det er helt andet. Vi har tit snakket omkring det. Hvad kan vi gøre for at finde på et eller andet specielt? Men når nu er de unge mennesker starter, før de får en iPhone,
så må de vel på en eller anden måde vende sig til at komme i biografen, prøve at være i biografen. Men den dør lige snart de bliver teenager. Ja, man kan jo sige, at skolerne de prøver noget. Vi har jo selv en børnefilmklub, som der er rigtig godt besøgt. Den bliver også afviklet i den her weekend, blandt andet. Og så har vi jo med de her, der hedder med skolen i biografen, som der jo kører igennem biblioteket i Kalundborg, i form af Søren Vind, som der har stået for det i mange år. Og så er der jo noget, der hedder børnebiffen også, og der er vi helt nede i sådan noget Anne Lotte noget. Og det er selvfølgelig små læringsfilm, at de skal se det, det er der hele essensen i det, men det er også det, der gør, at ligesom man lærer folk at gå i biografen og bruge det som en del af, at man skal enten underholdes eller tilegne sig viden. Så det er jo først, når de når op i iPhone'en, så begynder det at svække lidt for os, kan man sige. Ja. Hvad med virksomhederne? Hvor meget har I fat i dem? Nu var Kalundborgens erhvervsråd hernede med rigtig mange af deres erhvervsmedlemmer. Jamen, det har vi jo i nogle af personalforeningerne. I de lidt større firmaer har vi det. Så har vi gerne også, nu vi nærmer os juletiden her, så har jeg også plejer at have et meget stort salg af billetter til julegaver til folk og sådan noget også. Så på det område har vi med de store virksomheder, som der har folk, der tager sig personalforeningen, der er tit, vi har noget med dem. Det kan være film, det kan være til koncerter, det kan være, hvor de køber billetter til, at de kan give deres medarbejdere til på grund af et eller andet, ikke også? Er det årets manden gav idé? Det er tit, manden gav en idéen, fordi at den er jo ikke aldrig givet at spise de der marcipangris mere jo. Så det er tit, at det er det, at der bliver brugt. Eller adventsgaven er tit biografbilletter, ja. Kalundborgens erhvervsråd, de har haft et møde med mestre og lærlinge for at fortælle om deres planer om at starte et lærlingenetværk, hvor lærlinge på kryds og tværs kan mødes og hygge sig. Morten, Kalundborgens Erhvervsråd har lavet et fantastisk initiativ. I har inviteret arbejdsgiverne, og så har inviteret deres lærlinge til et møde, fordi I vil lave noget for lærlingen og for arbejdsgiverne i Kalundborg? Jamen, det gjorde vi her den 12. Denne måned her, der var vi samlet ned i Den Blå Engel i biografen, og vi havde faktisk besøg af 60, tror jeg, cirka 60 virksomheder. Det var så både indehaver og direktører og mestre og så videre, og lærlingansvarlige, og så dukkede der små 100 lærlinge, elever op efterfølgende. Og det gjorde, vi havde sådan en netværksaften, hvor de fik lidt at spise, og så hørte de lidt om vores tanker omkring at etablere et lærlinge- og elevnetværk. Og så havde vi fuldt inviteret Heino Hansen, så der også var lidt at grine af for aftenen, men det blev faktisk en rigtig god snak, fordi vi har længe gået med de her tanker. Egentlig sådan puffet er også nogle af vores virksomheder, blandt andet en del af Multitech, hvor deres lærlingeansvarlige også har fat i os, om at lave et netværk for lærlinge og elever. Ud fra den der tanke, vi ved jo godt alle sammen, der er nok for mange unge mennesker i virkeligheden, der vælger en gymnasial uddannelse. Og nogen vælger måske en gymnasial uddannelse ud fra den der betragtning om, at det skal alle de andre. Måske vil de hellere være smed eller elektriker eller tømrer eller hvad det nu kan være. Men siger, at vi tager gymnasiet, fordi det skal de andre. Og når vi så kigger på de forskellige undersøgelser, nu vil jeg slet ikke råbe ud i nogen tal, men altså alle viser jo, at vi kommer til at få en larmende mangel på faglært arbejdskraft. Så vi som erhvervsråd er jo også nødt til at gå ind og tage den dagsorden og sige, hvordan kunne vi gøre det mere attraktivt at tage en faglært uddannelse? Og arbejdsgiverne er jo meget glade, og de skal betale. Ja, altså vi lige nu er vi jo i den der situation, hvor vi sådan forsøger at løbe det i gang, og ved at finde ud af, men ja, vi vil jo gerne have, så der var lidt penge med, så vi kunne lave nogle lidt skæve, sjove ting for de her lærlinge og elever, så ikke de bare skulle mødes, men vi ville jo rigtig gerne have dem, at der var sådan noget at mødes om, og så selvfølgelig med den dagsorden, at de skulle få lyst til at mødes på tværs af fag, uden for deres, hvad skal man sige, dagligdag. Og jeg tror nok, problemet, altså de rigtig store virksomheder herude...